En lille hilsen ude fra Europa. Her går det godt. Eller skidt, alt efter øjnene, der ser. Jeg er taget afsted for at finde ud af, hvad der optager folk i de andre lande, og for at bringe Europa hjem. Jeg håber, at min postkort vil gøre os klogere på os selv. Kærlig hilsen. Nous sommes la génération identitaire. Nous sommes la génération de ceux qui meurent pour un regard de travers, une cigarette refusée ou un style qui dérange. It was a political protest with shock value, the likes of which has never been seen on French TV news. They say they are at war with the 68ers, the baby boomers who run France. Ne vous méprenez pas, ceci n'est pas un simple manifeste, c'est une déclaration de guerre. Jeg har aldrig været i slåskamp eller tæt på krig. Faktisk er jeg lidt af en bangebuks. Men nu har en krigserklæring sendt mig på rejse til Frankrig. Jeg skal embeddes hos højre nationale unge, der har erklæret krig mod det multikulturelle samfund. Generation Identitaire er en ungdomsbevægelse, der dyrker sine franske rødder. Og ligner mange af de nationalistiske grupper, der har medvind i Europa lige nu. Jeg vil gerne vide, hvorfor de vil slås. Vous savez où est la guerre? Oui. I'm looking for the war, the cultural war. The war, il veut pas la guerre, il veut la guerre, non? Mais la guerre de culture. Je dirais vers le quartier de la Guillotière. Bonjour, vous savez où est la guerre? We like war. Yes, I like. You like war? Yeah. Can I show you the declaration? It's from a right-wing movement. Have you heard of it? Ah oui. Yes. We like. J'aime beaucoup les identitaires. Ils sont très courageux. You have it on your T-shirt right here. It's a declaration of war. It's a strong word, war. Le mot guerre, c'est pas un gros mot pour nous. Nous, la guerre, le combat, c'est quelque chose qu'on mène tous les jours. Le mot guerre, c'est un mot fort, c'est sûr, mais parce que notre combat, il est fort, notre combat, il est important. Et aujourd'hui, la guerre, c'est le seul moyen qu'on a contre ce combat-là. On va accélérer, plus vite. La détermination. Visualise son objectif. Donc c'est une marche que l'on fait chaque 8 décembre. C'est une marche en l'occurrence qui est à la Vierge Marie. This is one of our militants be arrested who made about 1 week in prison. But just for the example, to say to the French people, if you want to walk in the street against the homosexual marriage, this is what happened to you. Okay, so your organization opposes homosexual marriage also? It's part of the politics? It's one of the destruction of tradition. That was a very good year for this summer university, because this is the first year we have some guy who came from Austria, from Italy, from Germany, and also a guy from Sweden. So what are you fighting for? Ce pourquoi je combats, c'est avant tout pour la sauvegarde de mes traditions, pour faire en sorte que la France, comme n'importe quel pays, comme pour le Danemark, reste un pays unique, pour que chaque région, même de chaque pays, et sa spécificité, garde ce qui les rend uniques par rapport à toute autre partie du monde. I got the impression that some places in France, being a white guy like me is quite dangerous. Il y a vraiment des zones de non-droit, qu'on appelle no-go zones, où il ne fait pas bon d'être blanc, ou simplement, comme vous, on a l'air d'un touriste, on n'est pas du coin, on est une proie facile, où il ne fait pas bon de traverser. It's like, excuse me, you don't have a cigarette, bam, bam, bam. Yeah. Bonjour, je m'appelle Jacob. Moi, je m'appelle Mourad Agou. Enchanté. I have this déclaration de la guerre. Ils pensent que moi, je suis pas français. Parce que mon père est arabe, il vient d'Algérie. Ils pensent que moi, je suis pas français. Sauf que moi, je leur dis, je suis français, je suis un élu de la République. Voilà, et c'est mon pays ici. Et que... Mais c'est une guerre. C'est une guerre. Ouais, s'ils veulent. S'ils veulent, ils peuvent faire la guerre, on s'en fout de ça. Nous, ils peuvent dire ce qu'ils veulent. I've been talking to some people in the center of Lyon, and they told me, be cautious, don't go into these neighborhoods. So I wonder, can you help me to put on
For safety, this vest? Pas nécessaire? Non, pas nécessaire, c'est pas nécessaire, il n'y en a pas besoin. Regarde, moi je suis en chemise. Hein. Mon ami, c'est... Mais respect. Ça va, papa? Ça va, papa, et toi? C'est la télé... So you see me as your brother? I'm your brother? Yes. Yeah. Okay. All right. Camarade. Take care. Brother, c'est camarade, hein? C'est ça? C'est ça, mon frère. Have a good day. Oh, yeah. Faut venir, bon frère. Ça va, télévision danoise. Bonjour. Je m'appelle Jacob. Je m'appelle Mustapha. Enchanté. I'm here. I heard this is a dangerous neighborhood. Tout va bien. C'est tranquille, c'est comme n'importe quelle ville. En fait, ce qu'il veut dire, c'est... Ils l'ont dit, ouais, les jeunes, c'est des dangereux, talali, lala. Non, c'est tranquille, c'est pas vrai. Mais après, à force de fréquenter les gens, de discuter avec les gens d'ici, ils voient que c'est des gens normaux, qui sont honnêtes, qui sont réglo. Après, bien sûr, il y a un peu de délinquance comme partout. Hein. Oh, la police. Ça, voilà. Et après, il y a des petites conneries, les jeunes qui commettent des délits comme partout. Hein. La preuve, non. Il y a la sécurité. We are Front National. Jean-Marie Le Pen. Why is the project of Front National necessary? Because he is realistic. And you cannot build nothing only on ideology. You must be realistic. Realistic about what? About human nature, about the country, the way the country has been built upon Christian faith. We are Catholic. La situation en France s'est beaucoup dégradée. C'est-à-dire le vivre ensemble aujourd'hui, il est en danger. C'est-à-dire on a vu une démocratisation des préjugés, on a vu la montée de groupuscules et de groupes. On a quand même un pays où le premier parti aujourd'hui, il le prétend, il est le Front National, plus tous ces groupes identitaires, tous ces groupes islamophobes, tous ces groupes anti-étrangers, anti-roms, et qui est doublé d'une politique publique et d'une politique d'État. What do you think about the youth movement, Génération Identitaire? On les voit beaucoup sur Facebook, on les voit beaucoup dans certaines parties des centres-villes, on les voit beaucoup sur Internet, on les voit beaucoup dans la communication. Mais on ne les voit jamais en confrontation. Ils ne vont jamais venir dans un quartier, ils ne sont pas des kamikazes. Ils ne vont jamais venir dans les cités pour diverser leur haine et leur idéologie néfaste. Allez messieurs, c'est parti. 3 minutes. Top. 3, 2, 1, oui. Vous parlez anglais? Ok. C'est caché, dangereux? Non. Non, c'est civilisé, on est démocratie, monsieur. Guys? Well, with you, yes. Why did you... Pourquoi vous filmez en fait? C'est un reportage concernant une émission? It's because some people say these areas are dangereux. Ah, ici? Yes, and I want to ask. I want to go here myself. And you know, I protect myself. À Marseille, peut-être, monsieur. À Marseille, ici, c'est civilisé, il n'y a pas de problème. So, ok, bon, allez. Okay. Moi, je comprends pas très bien ce que vous me dites. Il se la donne. Je lui veux pas acheter un appareil photo. Tu veux acheter grand appareil photo. Pas dangereux. Can I take a photo with some of you? I have this photo. Ouais, c'est pour le Danemark. Okay, 1 minute. Merci bien, au revoir, merci. Allez derrière, on va vous faire de l'action. C'est pas simple les journalistes. Comment ça? François Hollande, les journalistes. Merci. Bonne soirée. You have some small activity planned for tonight? Ouais, on va aller coller des autocollants
près des lycées pour diffuser notre message auprès des jeunes. Okay. And I can go with you? Yeah. Okay, so it's for the young people? Yes. And I have to make sure I understand? Yes. You're not alone against the bullies? Who are the bullies? La racaille. En français, on utilise le mot racaille. Attention. Et c'est souvent, malheureusement, associé à des jeunes qui sont issus de l'immigration et qui attaquent ou agressent un petit peu gratuitement les Français dans les transports en commun ou dans la vie de tous les jours. We don't want to become American Indians. Yes. A minority in your own country. Voilà. In Paris, 60% of baby are no European baby. 60%. Donc demain, potentiellement... After this generation, it's 80%, and after it's 100% of population who are not European. Where is the French people? An example like Algeria, which is really part of the French history. Yes, shouldn't Algerians be able to live here? Deux identités. The part of the history is the war with Algeria. We try to live with Algerian people in Algeria, and now we try to live with Algerian people here, and tomorrow it's a war like in the past. I've been to those neighborhoods, the Arab neighborhoods in Lyon here, even the ones that you have said are quite dangerous. And people say, we never see those guys from GI, they should come here and talk to us and criticize us. We will not be aggressive, they say. Vous allez demander à quelqu'un qui va agresser des gens, est-ce que tu es méchant? Il va pas vous dire, oui, je suis méchant. Enfin, c'est votre question un peu... Why don't you go there and talk to them and confront them with your politics? On l'a déjà fait, nous sommes déjà allés dans un quick qui vendait uniquement du halal. Nous sommes allés dire... nous ne voulons pas de halal en France, nous ne voulons pas d'islamisation de nos restaurants. On y allait. Mais après, surtout, c'est le discours qui tiennent devant votre caméra. Oui. Mais si vous n'êtes pas là, ils sont violents. But it seems to me very unlikely that the changes you want in this society, that they can be realized in a democratic way. Pourquoi? Why? Because a lot of people oppose it. Because a lot of the immigrants you're talking about don't want to leave. And they are voters too, right? Aujourd'hui, ce n'est pas possible, mais on ne sait pas dans l'histoire de quoi est fait demain. Qui pouvait dire à la veille des grandes guerres en Europe, qui pouvait dire en 1912, il va y avoir la plus grande guerre que le monde ait connue? On ne sait pas de quoi demain sera fait. Surtout, en politique, rien n'est jamais perdu. 3, 2, 1. Nå, jeg tror godt, jeg kan lægge vesten til side her. Det var måske også Ulla Tofte lidt overforsigtigt at tage skudsikker vest med til Lyon. Men der er jo spændinger, der er dybe uenigheder. Som historiker, hvad mener du, det er for en konflikt, vi er vidner til? Jeg mener i virkeligheden, det er sådan en klassisk fransk konflikt i virkeligheden. Den finder måske sted flere steder i Europa på en gang, men det, de adresserer her grundlæggende, det handler om tabet af førstefødselsretten, som Frankrig har haft, i hvert fald i det meste af det 20. århundrede, førstefødselsretten til Europa og førstefødselsretten til europæisk identitet. Og det, de adresserer her, det er det tab, der startede, siger de, med 68-generationen, hvor, kan man sige, hvor det klassiske Frankrig sådan rent identitetsmæssigt begyndte at smuldre. Så det handler også om et tab af national stolthed som noget centralt? I højeste grad. Også god aften til Søren Hvid Petersen. Du er lektor og forsker i det nye højres politiske filosofi. Nu forsøgte jeg jo som sådan en anden krigsreporter at finde ud af, hvem er egentlig parterne i den her konflikt. Jeg synes ikke helt, jeg fik det udredt. Hvem er parterne, synes du? Jamen parterne, det er, at man har nogle indfødte europæiske befolkninger, franskmænd, som føler sig som franskmænd og tyskere og så videre, hvad det ellers kommer fra, og som føler, at det de kender, alt det de kender, det land og det Europa, som de kender og identificerer sig med, er under forandring. Og det er en forandring, som har pågået i mange år, men i særdeleshed i forbindelse med multikulturalisme, immigration og i særdeleshed omkring islam. Er det typisk fransk, eller er det noget, vi ser på en bredere skala? Det er typisk europæisk. Hvis man kigger på det nye højre på tværs i Europa, jamen, så er det sådan nogenlunde de samme temaer. Det er en følelse af tab af identitet, og en frygt for, at man taber traditioner på gulvet, at man bliver mindretal i sit eget land. Det, man tror på, bliver en mindretalsposition. Og det er det, man reagerer imod. Så Ulla Tofte, udover det typisk franske, siger du, i den her historie, den frygt, den frustration, der er, hvilke perspektiver har sådan en historie som den, jeg kommer hjem med for resten af Europa? Jamen, den har det er da fuldstændig enig med, hvad Søren siger, at den har det perspektiv, at der er en opposition, der
for mig at se måske ikke handler så meget om islam. Den handler mere om Europa, og i Frankrig også om centralmagten, der ligesom bestemmer det hele, og som de også siger her, hvad med alle os? For dem er det jo ikke så meget bare franskmændene, men det handler også, de nævner også, de lokale identiteter er væsentlige for dem. Og det er de lokale identiteter i hele Europa. Hvad bliver der af dem, når der lige pludselig kommer en meget stor identitet, som de jo sådan ser de i islam? Hvad skal man sammenligne dem med? Altså, vi har jo ikke den type ungdomsgrupperinger på højrefløjen, i hvert fald ikke så markante og højlytte i Danmark. Nej, men vi ser det jo i Sverige, og det ulmer også lidt i Tyskland, og de nævner jo selv, at de har haft venner på besøg, som de siger, fra Italien, Østrig nævner de, Tyskland og Sverige. Så det er sådan meget måske også et centraleuropæisk fænomen, og det har det jo grundlæggende altid været, hvor nationalismen har stortrivedes i Centraleuropa siden tidernes morgen. Søren Hvid, nu mødte vi jo i indslaget forskellige talsmænd for Generation Identitaire. Der var også de her medlemmer, som boksede. Ganske godt, synes jeg. De har jo gang i rigtig mange aktiviteter. Ja. Vi så, de går til sådan en hyldestmarcher for Jomfru Maria. Ja. De er imod islamisering, men de er altså også imod amerikanisering. Ja. De kan ikke lide McDonald's, for eksempel. Det udvander fransk kultur. De er imod homoægteskaber, som vi hørte. De patruljerer i metroen for at beskytte borgere mod bøller. Hvad er den røde tråd? Jamen, den røde tråd, det er sådan set, at det er nogle, det jeg jo kalder højre nationalister eller nationalkonservative, som agerer på... Altså, lad os nu forestille os, at jeg var konservativ og franskmand og 25 år yngre, så er jeg ikke sikker på, at jeg måske også vil føle mig tiltrukket af det der. Fordi det, de oplever, det er identitetstab, og det er det, de agerer imod. Og det er sådan set ligegyldigt, om det er islam eller USA, eller en helt tredje... du er jo, kan vi godt indskyde, nationalkonservativ debattør. Hvad er det, der vækker genklang hos dig? Jamen, det er, jeg kan genkende det samme frygt for tab af traditioner og et sted at høre til, som er mit. Altså, jeg tror, at de appellerer til en bred menneskelig følelse. Det er også derfor, at de har stigende tilslutning. Det er, at vi alle sammen har et behov for at høre til, som den britiske idehistoriker Sir Berlin engang skrev et essay om, og det har han fuldstændig ret i. Og det er det, de føler. Altså nu skal vi huske på, at det er specielt franskmænd oplever, at muslimer begynder at bede offentligt, for eksempel i en nation og en republik, som har som officiel ideologi en eller anden form for sekularisme ret stærkt. Og så må det jo virke provokerende for franskmænd i det hele taget. Og det er derfor, jeg tror, at de har en forholdsvis bred appel, ud over det sådan rent nationalkonservative miljøer. Ulla Toft, nu sætter jeg de her Generation Identitaire medlemmer tilbage på tavlen. Du har mødt dem på fjernsyn nu. Hvilket indtryk gjorde de på dig? Jamen altså, jeg er ikke specielt skræmt af dem, vil jeg sige. Fordi jeg synes i virkeligheden, noget af det, de snakker om her, det er jo også det, Søren er inde på, det er en generel frustration. Det, der gør indtryk på mig, det er, at jeg ser i meget høj grad lige præcis det her fænomen, som jo i virkeligheden på en eller anden måde er ret stort i Frankrig. Måske ikke lige Generation Identitaire, men hele den der identitetstab, som en væsentlig hinder for en større europæisk integration. Det er de for det første måske ikke reelt interesseret i, men for det andet, fordi her er Tyskland og Frankrig meget forskellige. I Tyskland mener man jo netop, at Europa er værnet mod den nationalisme, som her kommer til udtryk. Og derfor kan man sige, at set fra et tysk synspunkt, at det her alt det, som Europa skal bekæmpe, alt det, man ønsker mere EU for at forhindre. Og det er samtidig det, som lige præcis mange franskmænd i virkeligheden på den ene eller den anden måde støtter op omkring. Men når du ser de her gutter, og de argumenterer, er det sådan, du tænker, de er ekstreme, eller hvordan har du det med dem? Ja, det kan jo. Det er klart, når vi ser de der slagord, og de hænger op, og bare det, de kalder det en gære, altså en krig, så er man jo klar over på en eller anden måde, at de også er villige til måske på et eller andet tidspunkt kan man sige, at skride til våben for at kæmpe for de her værdier. Men i bund og grund, når man sådan kigger lidt nærmere på dem, så bliver de jo utrolig glade for overhovedet at få opmærksomhed. Og de bliver glade, når Jyllandsposten skriver om dem, og sådan tænker, nu er der nogen, der ser os. Og derfor tænker jeg, at det i virkeligheden er en ganske lille subkultur på linje med alle de subkulturer af national karakter, man altid har haft i Frankrig. Kort replik til det lille subkultur? Jamen, det er det sandsynligvis. Altså, det er ikke en specielt stor organisation, men dens indflydelse, tror jeg, rækker langt ud over det, og de udtrykker noget generelt i Europa, som er ved at ske. Alright. Lad os lige se en lille vareprøve. Jeg har taget nogle af de her klistermærker med hjem med deres politiske slogans. Du er ikke alene mod afskummet, lyder et forsøg på en dansk oversættelse. Og de taler også på et andet klistermærke om sameksistens. Ja,
men uden dem. Søren Hvid, det virker lidt som om, de sådan spiller på frygten for den voldelige, kriminelle indvandrere. Og det handler også om følelser, det her. Altså, er det det, der sker? Altså, de siger, vi kæmper mod et system, men de spiller også på folks frygt for at møde indvandrere i metroen og måske blive udsat for et overfald eller noget? Jamen, jeg tror, at de reagerer mod det, man ser i Frankrig og andre steder i Europa, hvor vi har koncentrationer, ghettoer, hvor man oplever i de områder en form for lovløshed, eller hvor politiet ikke rigtig kan komme. Men der bryder jeg lidt af, for jeg var jo derude i det, nogen kalder ghettoerne, eller no-go zones, det er sådan, de højre nationale omtaler dem. Og så spurgte jeg jo, jamen er det farligt her? Og der var jo politikeren, som sagde, nej, det er højrefløjen, der vil en krig med os. Der var græsrodsmanden fra organisationen Diversité, som sagde, at der er en omsiggribende racisme, den smitter af på vores politiske system, ikke mindst i lyset af Front Nationals succes ved kommunalvalget. Og så var der jo til sidst de her unge fyre med håndtegn og gangsterattityder. De forsikrede mig om, at de ikke er farlige. Men måske er det farligt for mig i Marseille. Ulla Tofte, det er jo som om den ene part underdriver, og den anden part overdriver problemerne. Hvad skal man tro? Jamen, man skal aldrig sige aldrig. Jeg har slet ikke set i lyset af 1933 og kan man sige hele nationalismen i Tysklands fremmars på det tidspunkt, hvor ingen havde forestillet sig, at det ville ske. Men på den anden side, så synes jeg, at lige præcis denne her diffuse fjende, de har, at det er jo ikke araberne, som man ellers ofte udpeger som fjende i Frankrig. Det er ligesom alle de andre. Den er sådan meget udefinerbar. Og alene det vidner om, hvor meget et mindretal de er over for stort set alle andre, enten europæiske eller, som du siger, amerikanske. Det kan de heller ikke lide, og de kan heller ikke lide indvandrere. Men taler de, undskyld, jeg siger det, hvis de har ret i, der er steder, hvor man ikke kan færdes frit i Frankrig, taler de ikke til en eller anden anstændighedsfølelse i lidt bredere befolkningslag? Jo, selvfølgelig gør de. Altså man kan sige, grundlæggende så er deres analyse muligvis korrekt, at der netop sker nogle ting i Frankrig, og der skal heller ikke have nogen tvivl om, at den franske regering på nogle punkter har været utrolig naiv, og ghettoficeringen har fremmet det her fænomen i Frankrig, ligesom stort set alle mulige andre steder i Europa. Men det betyder ikke, at denne her bevægelse overhovedet på nogen måder, jeg ser i hvert fald ikke for mig, at den bliver pan-europæisk. Jamen, jeg vil sige på den måde, jeg tror ikke at de måler sådan set deres indflydelse på, hvor mange medlemmer de er, eller om de kan få nogle policies igennem. Jeg tror, de måler deres indflydelse på, hvorvidt det er muligt for dem at lave en eller anden form for redefinition af, hvad er det for nogle ting på den politiske dagsorden, og hvad kultur er. Identitetsspørgsmål. Men mit spørgsmål er egentlig, taler de ikke til en følelse, som mange har af, at der måske er utrygt og færdigt i visse kvarterer i storbyer rundt omkring i Europa? Og det er også derfor, at de appellerer langt ud over ind til mainstream-partier så videre, fordi man kan jo se, at der er sket et skifte i mange steder i Europa, også blandt de etablerede partier i, hvordan de ser multikulturalisme. Og Ulla Tofte, så er spørgsmålet jo, altså, tager de i virkeligheden en bekymring alvorlig, som andre tager knap så alvorlig, eller spiller de på frygten og den lille racisme? Selvfølgelig tager de en bekymring alvorligt et eller andet sted, og det er jo det, de spiller på, så at sige, fordi de har pinpointet, at bekymringen er til stede, og så kan man sige, så fyrer de op for skræmmebilledet, og det er jo helt tydeligt, når ham her står og regner sig frem til, hvor mange indvandrere, der vil være i Frankrig, i Paris om 20 år, så er han kommet op på, at det vil være langt over 100%. Og allerede der afslører han på en eller anden måde, at enten hans manglende regnefærdigheder, eller også så, at meget af det, der ligger i det her, er populisme. Godt, lad os lige slutte med at runde det her ægtepar, som jo altså siger, vi kan godt lide krig, kulturkrig, vel at mærke, og de stemmer på Front National. Kvinden her formulerer jo over for mig, da jeg talte med hende, en bekymring om, at 2000 års civilisationshistorie på en eller anden måde er på spil lige nu. Og det var det, du talte om. Vi ved ikke, hvordan Frankrig ser ud om 10 eller 20 år. Hvor mange europæere tror du går rundt og har det sådan? Jamen det tror jeg, der er de fleste, eller ikke de fleste, det er der rigtig mange, der kan se med deres egne øjne, hvad der sker i deres hjemlande. Og det er derfor, at bevægelser, partier og temaer, som ligger tæt op af det, bevægelserne prøver at sige her, at de har en vis genklang i Europa. Og det skal ikke undre mig også, at når vi nu skal have Europaparlamentsvalget her, at mange af de partier, som går meget frem, er partier, som ideologisk ligner Generation Identitaire forholdsvis meget.
Og hvad vil det betyde for Europa? Fordi det er jo det, prognoserne siger, at højre nationale strømninger står stærkt. Det kommer til at betyde, at alle politikere er nødt til at tage den her frygt mere alvorligt. Men jeg tror ikke, vi ser et Europa, der i højere grad som helhed vil blive mere nationalt orienteret, fordi den europæiske dagsorden er båret frem af især Tyskland, som er det store, meget pro-europæiske land, og som fortsat vil sætte dagsordenen også efter det her valg. Men er der andre end højrefløjen, der så forsøgsvis har formuleret svar på de der bekymringer? Vi sidder og taler om bekymringen ved, at visse kvarterer udvikler sig uheldigt socialt, eller det med historien, ikke? Altså det er jo faktisk noget af det, som de midterpartierne i Danmark, både Socialdemokraterne og Venstre i og for sig, har taget alvorligt, i modsætning til for eksempel Sverige. Så jeg synes absolut, vi ser eksempler på, at man rundt omkring i Europa begynder at formulere eller at adressere de her problemer. Ja, Ulla Tofte ser ikke det europæiske integrationsprojekt blive sat i stå eller forsinket. Hvad tror du betydningen vil være ved et godt valg til de højre nationale? Jamen det betyder, at man begynder at sætte tingene op og så sige, jamen det er ikke kun sociale problemer. Det er også et kulturelle, civilisatoriske problemer, der er på spil her. Så det er ikke noget, vi bare kan løse ved at manipulere med de sociale omstændigheder, og så pludselig så lever vi i fred og fordragelighed. Der er nogle kulturelle, civilisatoriske problematikker, som måske er uløselige, men som vi bliver nødt til at håndtere på en eller anden måde. Og det er det, jeg mener, der er kampen om den politiske dagsorden. Det er det her et socialt problem, eller er det et kultursammenstød, eller civilisatorisk sammenstød? Det er der, jeg mener, der er en kamp at kæmpe. Og her siger jeg tak til Ulla Tofte og Søren Hvid for snakken. Vi skal dog lige have et klip fra DR's arkiv. Det er en fransk politisk aktion, ikke med Unge Højre Nationale i hovedrollen, men med franske landmænd. Tilbage i 1999, der lavede de en aktion mod McDonald's, hvis fastfood de ser som et angreb på fransk kultur. Det er ret voldsomt, ser jeg. Un restaurant en construction de la chaîne McDonald's. Plusieurs dizaines de personnes, essentiellement des producteurs de lait de brebis, ont saccagé le chantier. Les manifestants, proches de la Confédération paysanne, entendaient ainsi répondre à la décision américaine qui impose 100% de droits de douane sur le fromage de Roquefort. Rétorsions douanières qui ont fait suite à l'interdiction européenne d'importation de bœuf aux hormones américains.